Så I kan bare lige slå en cirkel, og så bare stå ved rampen først, og så lige tjek, at puls og vejrtrækning og alting er, som du vil have, det skal være med Victoria. Ja, det er mig, der er her. Super fint. Hej. Vi tager hende ud igen, og så repeterer. Er det en god strategi? Ja, det er en god strategi. Og det er sjovt, at selvom altså det der med ting, der sidder i kroppen, ikke? Jeg kan mærke, at det sidder i kroppen, selvom at hun går lige ind, og det er rigtig fint. Ikke? Jeg kan godt mærke, at jeg har behov for nogle gange at gøre det her, og få sådan en god oplevelse med det. Ikke? Og det er bare fascinerende, hvordan ting, der sidder i kroppen og i hovedet. Ikke? Ja.